I 30 år. Dødstallet er foreløbig nået op på 150, mens 1500 er meldt kvæstet. Internationale forskere har fundet spor af sprængstoffer i ruinerne af World Trade Center. I en ny videnskabelig artikel får det forskerne til at konkludere, at det formentlig ikke var sammenstødende med de to kaprede fly, der i 2001 fik World Trade-tårnene til at kollapse. Så vender vi blikket imod 9/11, det store angreb i New York. Det var nemlig formentlig ikke sammenstødet med de to kaprede fly, der i 2001 fik de to tvillingetårne til at kollapse. Det konkluderer i hvert fald en netop offentliggjort videnskabelig artikel. Internationale forskere har gjort fund af sprængstoffet nanotermit i ruinerne af de sammenstyrtede tårne, og sprængstoffet kan ikke stamme fra de to fly. Tværtimod tyder undersøgelserne på, at det formentlig i forvejen var anbragt i bygningerne, og der er altså tale om flere tons sprængstof. Niels Harrit, du har sammen med 8 andre forskere lavet den her artikel, hvor I konkluderer, at det formentlig var stoffet nanotermit, som forårsaget sammenstyrtningerne af de her bygninger. Hvad er nanotermit for en størrelse? At vi har fundet nanotermit i støvet fra sammenstyrtningen af World Trade Center. Vi siger ikke, at der kun blev brugt nanotermit. Men nanotermit, hvis jeg skal forklare, hvad det er, så den sidste del af ordet termit, det er en gammel opfindelse faktisk fra 1893, som er en blanding af aluminium og pulveriseret rust, som hvis det reagerer med hinanden, udvikler en enorm varme. Der dannes i reaktionen jern, som er 2500 grader varmt, og det kan man bruge til at svejse med, det har man gjort, det er meget nyttigt. Men det kan også bruges til at smelte andet jern. Men i nanoteknologien, der bliver alting meget mindre. Så de her to pulver, som man lavede i 1893, er nu om dagen nogle bitte små partikler, som er blandet umådeligt godt med hinanden. Og det betyder, at når de reagerer, så udvikles denne her enorme varme meget hurtigere. Og samtidig kan man tilsætte andre stoffer, således at nanotermitter både kan virke som noget, der giver en masse varme, men det kan også virke som et meget effektivt sprængstof. Faktisk er der mere energi i nanotermitter, end der er i almindelige sprængstoffer og dynamit. Og man kan også bruge det som raketsprængstof, så det kan bruges til det hele. Jeg var inde og google på nanotermit, og der er faktisk ikke skrevet så forfærdeligt meget om det. Er det et bredt anerkendt videnskabeligt stof, som man opererer med, eller er det så nyt, at det er næsten ukendt for mange andre fagfolk? Altså, det er en samlet betegnelse for en masse materialer, energetiske materialer, der har energi. Og hvis der ikke er så mange, der kender det, så skyldes det måske, at civile forskere, som jeg, ikke beskæftiger sig normalt med sprængstoffer til hverdag. Russia says it has tested the world's most powerful vacuum bomb, an explosive device which can unleash a destructive shockwave with the power of a nuclear weapon. State television showed a strategic bomber dropping the weapon over a testing ground. It then showed pictures of a flattened multi-storied block of flats surrounded by scorched soil and boulders. The bomb is the latest in a series of new Russian weapons and policy moves unveiled as President Vladimir Putin tries to reassert Moscow's role on the international stage. जिस जगह बम गिराना है वहां पैराशूट के जरिए थर्मोबैरिक बम छोड़ा जाता है। ये बम 2 टुकड़ों में फटता है। बम गिरते ही इसमें पहले होता है एक छोटा सा धमाका। ये देखिए कुछ ऐसे, जिससे पहले तो ज्वलनशील पदार्थ बहुत तेजी से बम के आसपास फैल जाते हैं और फिर होता है एक जबरदस्त धमाका। एक ऐसा धमाका जो फैल जाता है आधे किलोमीटर तक। ये धमाका इतना खतरनाक होता है कि इसकी कंपन से ही पूरे शरीर के चीथड़े उड़ जाते हैं। पहाड़ के चट्टानों में भी दरारें पड़ जाती हैं। धमाके के साथ ही बड़ी मात्रा में शॉक तरंगें निकलने लगती हैं, जिससे बम का दायरा और भी बढ़ जाता है।
और एक बड़ा हिस्सा इस बम की चपेट में आ जाता है। यही वजह है कि आतंकवादी कहीं भी छुपा हो, इस बम से उसका बचना नामुमकिन हो जाता है। पहले तो ये बम उसके फेफड़ों की ऑक्सीजन खींच लेता है, उसके बाद भी अगर आतंकवादी बच गया तो इस बम से निकलने वाली शॉक तरंगे उसे मार डालती हैं।